kommer de! De eneste to! Det er nok den største fan, du har, tror jeg. Hold da op. Jeg er meget glad for den. Du skal ikke... Hvor stod du henne? Jeg stod lige op foran. Er det rigtigt? Jeg ville så gerne have kommet ned. Normalt så plejer jeg at komme ned, men i går så brækkede jeg jo armen, da jeg skulle hoppe ned, så gled jeg bare på græsset. Og så brækkede min arm den anden vej. Ja. Ja, og så lå jeg bare der og kunne rejse mig. Normalt ville jeg pleje at komme ned. Sagde det til hende, du havde skrevet det på din Facebook. Hun har været på ferie, ikke set det, så hun var helt ude af den. Nå, det skal ikke bare. Hun har lavet fans inde på Facebook for dig. Det er hende der står bag det. Få en autograf af hende nu. Stik din arm frem. Stik din arm frem. Du står forrest. Få en autograf. Kan Silla også få hende? Ja, selvfølgelig. Nå, hun havde ikke noget. Kan vi ikke låne din kuglepen? Jo, selvfølgelig. Tak. Det var ikke min, jeg lånte den heroppe.